Han for vild i skoven. Han for vild i skoven. Jeg er faret vild. Jeg er faret vild. Josefine er tydeligvis vild med Karl. Josefine er tydeligvis vild med Karl. Barnet er tydeligvis underernæret. Barnet er tydeligvis underernæret. Hun var underernæret og mishandlet. Hun var underernæret og mishandlet. Beretningerne om, hvordan børnene blev mishandlet, er hårrejsende. Beretningerne om, hvordan børnene blev mishandlet, er hårrejsende. Beretningen er meget omfattende. Beretningen er meget omfattende. En omfattende morgenmad serveres hver morgen. En omfattende morgenmad serveres hver morgen. Der serveres 3 måltider i løbet af dagen. Der serveres 3 måltider i løbet af dagen. Jeg vil give dig svar i løbet af et par dage. Jeg vil give dig svar i løbet af et par dage.